Hej. Den første hest, I ser på billedet, det er min hest Bella. Og hun er også kun på det billede. Og nej, der er 4 billeder af hende. Og så er der Saba. Der hvor min lille søster hun står med ham. Og så har vi Babyboy. Men jeg kan desværre ikke ride på ham, når han står ude på en ridesko, der hedder tørnridesko. Og ham har jeg haft lige siden han var født. Og han er på mange af billederne. Jeg har også stadig et af dem, hvor jeg springer på ham. Og så den næste, det er min hest Silja. Hende elsker jeg højt. Rigtig højt. Lige nu er der en, der er halvpart på hende. Der hedder Sofie. Og hun rider på hende 4 gange om ugen. Hun er min yndlings. Rigtig flot. Og så den sorte. Det er også hende, hvor hun bare ikke er så stor. Der er hun teenager. Og så har vi til sidst, det er min Haflinger Nemo, hvor min storsøster springer på den. Hvor jeg også var med. Og det er mig, der springer på den, men hun har sprang på den inden mig. Vi var begge to til konkurrence, så derfor. Det var bare det, jeg vil sige. Hej!